Central Casino Resort i Vietnam. Godmorgen fra Da Nang. Jeg sidder som den eneste herude i vores køkkenhalrum. Klokken er nu 11:15, og vi har Heng, min roomie derinde. Han har sgu ikke haft det så godt her til morgen. Jeg har siddet på tønden hele morgen. Min elskede storebror og min elskede svigersøster derinde. Stadig kommet ud af deres værelse. Vi snakkede i går aftes om, at vi skulle tage til Hoi An klokken 9. Klokken er nu lidt over 11. Jeg gætter, om der har joinet mig. Big Mother Mail. Big Sister Simple. Hun har købt dem her, som jeg ikke har smagt endnu. Det er tid til lige at... Taste. Let's try this shit. Altså, smagen her siger garlic baguette. Smager fandme hverken garlic eller baguette for den sags skyld. Det er mere sådan karamelsmag, synes jeg. Den er meget sød. Ja, med andre ord, ikke? Det smager ass, man. Next stop is honey butter. Nah, har du købt dem her? Jeg fucking hader honey butter. Honey butter, let's try that shit. Jeg synes altså ikke, det smager af noget som helst. Men en ting er, at det smager bedre end den der motherfucker, jeg lige spiste lige før. Det spiller ikke Superliga. Det var ass, med andre ord, siger hun. Hallo! Det er vores første skoledag i Danmark, og vi er ved Pepburn. Oh yeah. Du har fået alt det, eller hvad? Har du fået alt det? Ja, bare sådan der. Røg. Jeg mangler røg, mand. Vi fik ikke filmet så meget hos Beb Gurung, men prøv lige at tjekke de her bomb-ass billeder, jeg tog af maden. Efter maden tog vi videre til Hoi An, som ligger lidt over en halv times kørsel i bil fra Da Nang. Lige nu er vi i Hoi An, Coconut Boat Time. Coconut Festival. Vi nærmer os musikken, vi nærmer os menneskene. Tid til Chamok Time. Han struggler lidt med at sejle os, fordi vi er lidt fat boys. Kontra Sille og Bave. Sille og Bave, de er easy boys, men også lidt fat boys. Lidt fat boys, så det må han bare leve med. Det ved det. Two hours later. Right here we're in Hoi An, og så ser vi the Japanese Bridge om bag mig. Et symbol mellem venskabet mellem Japan og Vietnam. Er de gode venner? De er rigtig gode venner, de er best friends faktisk. Med andre ord, kom, følg med. Prøv lige at se udsigten herfra på the Japanese Bridge. Kan du se, hvor mange bad bitches der er?
Yeah, bare tage billeder af bad bitches, Danny. Bare tage billeder af bad bitches, Danny. I do that shit. Okay. Det bliver ej. Grim, mand. Du er så grim, mand. Tomorrow. Vi har lige fået en banh mi, og så kom lige i tanke om, at vi havde kameraet, og så sagde jeg til hende, fuck, du er en dårlig vlogger. Hvorfor er det, du ikke filmer, at vi spiser banh mi? Vi bliver nødt til at filme alt muligt. Og når han så ikke filmer noget som... Fucking bitch, man. Fuck dig, man, you fucking sweaty ass bitch. Tjek hvordan han sveder. Fjern det. Vi er i Da Nang, og den er så fucking god, den her kaffe. Shit. Det smager godt. Nå, vi har lige fået en banh mi med til et have fra en 30-årig Biggs. Den var sinds. Danny han fik redemption for hans banh mi. Han bestilte over Grab i nat klokken 3. Det var en panini. Nu, der er det beach. Altså, det er sindssygt hver dag. Og den her salted coffee. Uff. Så er det her, den taste vanvittigt, den. Ubekød min bror. Den barnen løg, den lad min bror. Og det var jeg så. Ikke snakker mor, ikke snakker mor. Tje min ma. Mama baba. Jeg sidder bag de trapper, så jeg kunne løber fra mig til min ma. Mama baba. For det shætter op bag trapper, så jeg kunne løber fra mig. Vi smider i ansigt, mand. Ja, så. Vi er i Da Nang Beach lige nu. Vi venter på Big Brother Bæve. Han siger, han skal ud og pisse. Han går ud og pisser ude i havet. Hvad laver du i vandet? Hvad laver du i vandet? Hvorfor slog du dig op pis? Jeg er pisset. Jeg vil gerne vise jer, at jeg har købt frugt. Jeg har købt Jum Jum og hedder det ikke mango? This is my favorite. Det må blåse. Ja. Jum Jum. Delicious. 10 ud af 10. 10 ud af 10. 5 ud af 5. 5 ud af 5, 10 ud af 10, 100 ud af 100. Det var ild, ikke? Fordi når du redigerer video, så der lige kom ild her. Andre til den højre, og Joe til venstre. Han begynder at share på simpelthen. Shut the fuck up, der er en gang, du, mand. Vi er ved Handmarket, og jeg har lavet mit første køb. Hvem har lavet dit første køb? Nej! Jeg sagde selv. Okay, vi cutter det. Og jeg har lavet min første køb. Jeg har for første gang prøvet at hækle selv. Det gik ikke så godt. Mig, jeg sidder bare. Så er vi to. Fordi det er jeg ikke chancen branchen. Så vil jeg hellere skamme. Hvor er den? Oh shit. Surprise appearance. So we in it right here in Han Market. There's a lot of fucking people. I fucking hate people. And there's a lot of sweaty ass people. I fucking hate sweaty ass people. And there's a lot of clothes, fake ass clothes, fake ass people. No bad bitches. chung đôi nên đừng có phụ lòng nhau. Gerne min bror. Nu er vi ved at få aftensmad, vi har det bestilt, og vi er ved restauranten, jeg tror den hedder Yakiniku. Det er mega billigt. Det er buffet style, eller ikke buffet, men all you can eat. Hvad?
Jeg glæder mig til at spise. Jeg har ikke bestemt den der. Look at this already, man. We got the sushi. Som I kan se, så har vi bestilt masser af kød, sushi og endnu mere kød og alt det gode er her. Ribeye og alt muligt shit. Så lidt kimchi der. Der kommer mere selvfølgelig. Nej, man. Nej, du skal lige lidt til. Du skal lige putte effekter på, når du laver den her. Det skal være lyslys og sådan noget. One eternity later. Jo, det er vores sidste dag i Da Nang. Jeg er her, Thiago, morgenmad. Vi var på klub i Da Nang. Planen for i dag, vi tager til The Cave of Love. Det er der, hvor man elsker hinanden. Fordi vi elsker hinanden. Planen er i morgen, at vi skal op pisse tidligt. Vi skal tage flyet til Sarong kl. 8 om morgen. Destruction time i Sarong. Der er ikke noget Sarong tilbage, når vi er færdige. Vi har 9 dage. Alle 9 dage. Hver dag, der skal vi bare fuck shit op. Jeg kan ikke lade være med at stive på de der hængepaller bag Danny, men prøv lige listerne. I får lige at se, hvordan maden ser ud lige med. Den er fucking sour, den her. Og dig? Fuld sourdough. Han der MC, han står på former. Det er ret sikkert. How it tastes though? Oh shit. Okay. Tag billeder til at smage. Oh yeah, wake up yeah. Oh yeah, It's all the food, man. Jeg mangler min... A few inches later. Lige nu er vi i en butik, der laver sten, og der er alt muligt, som for eksempel den her Mother Buddha-statue, som for eksempel den her vase, som for eksempel den her drage, for eksempel det her bord. Vi er her i dag i en jæderbutik, hvor de sælger jæder. Og som I kan se, sælger de alle mulige smykker til skulpturer, til bænke, til borde. Lige hvad man kan... Det er kun fantasien, der sætter grænser. Min mor ville elske det her, mand. Skud til min mamma. Jeg fik lige en fucking klat på min nakke, mand. Jeg skal fandme klat på dig, mand. Vi leger Indiana Jones. Vi er inde i en grotte. Herovre, det er en af de store bjerge i Da Nang, hvor der også er tempel. Lige nu går vi nedad, så vi er nede i en grotte. Og senere så går vi op ad bjerget for at se templet. Så som I kan se, så er den lidt våd, den her grotte. Lige her, der har vi Shang Fei. Han har en lang negle, hvis han skal pille næse. Jo, jeg får klatter i hovedet.
Se hvad er det her, Henk? Det er, som I kan se der, det er salt og peberkværn i et format. Det man kan gøre med den, det gør, det er, at man kan lave den her. Sådan her. Altså. Look at this view. Ja, dig, hvorfor drømmer du sådan helt? Er du blevet klatret i hovedet eller hvad? Det blev dribblet. Jeg skal lige vise jer vores vej op. Look at this. Vi får lov til at se det, vi ser lige her. Lad mig give dig, fuck. Immaculate view. Det der hul der skal man lige være lidt varsom, ikke? Det er vi siger, det her bjerg. Vi er kongerne af Vietnam. Hvor går jeg ned? Chill pilling. Eller han går foran, ikke mig. Hvis du falder i mig, ikke også? I'm clumsy. Okay, han går forrest. Ja. Så er jeg død. Det er også fint nok, faktisk. Ja, han går forrest. Hvis der er en dør, så dør man bare. Look at these steps. Ja da, jeg skulle lige sige, vi er der næsten, men det vil være løgn. Putter meget trust i de her, faktisk. Jeg skruer den lige af her. Det er næsten, der holder den her færdig. Ja, wow. Velkommen til Bæv Adventures. Vi går ned igen, men den her gang, der fører den os til et andet sted. Hvorhen? Well, I don't know. Så vi fortsætter ned ad den her klamme lille sti, der er helt våd. Hvor kommer vi hen her? Hvor kommer vi hen her? Okay. Shit! Facebook ikke må æres. Du må gøre min bror. Den der. Det er bare en løgn, min bror. Lad mig skride herfra. Jeg gider ikke høre noget pis. Lad os skride herfra. Du tænker at gå igennem den der kage, så ser du det der hoved. Hvor lader mig ud? Prøv at se alt det her. Hvorfor er der så mange jots herinde? Vi er Bornholm. Vi er lige kommet med elevatoren op til bjerget. Vi var lige nede i en cave. Det er Pagoda of Love. Det hvad er det? Pagoda of Love. Penge needs it. Vi får skridt ind i dag. Jungle Bear, det her. Jungle Bear. This is my natural habitat. Okay. Det her han blev født og opvokset. Đúng rồi. Her har han fandt bananer for at overleve. Se ham. Den røv der. Det er fandme et svedigt røv der. Man, you're like the only guy who waits. Vi går ind i bjergets røvhul. Hvordan du siger, at vi skal besøge andre bjerge end det her, mand? Det her, det er The Cave Buddha. Sille segment. Vi er ved vores sidste dag i Da Nang. Jeg skal nu give en update på, hvordan det er at rejse alene pige med de her tre. Jeg vil sige, det er tough. I'm hanging in there for my dear life. Lad os se, om der er noget af min hjerne tilbage, når vi er færdige. Man, you showed your bitch ass up. I don't think so. I don't think so. Jo. Det er den idé. Så en lille update. Vi var på et eller andet bjerg, og det var mega trængt. De kravlede op på toppen af bjerget. Så skulle vi ned. Man skulle kravle ned af sådan en hul. Jeg greb fat i tingene her og der og sådan. Men så mistede jeg et step, forløj som en motherfucker ned. Slided on that bitch. Heldigvis ramte kun min røv. Men jeg var ved at rulle, og du ved, folk var sådan, shit, er du okay? Og så over bare at spille død. Det er så pinligt, det var. Men jeg er okay, så I'm good. Sille update. Jeg mister hjerneceller by the minute. By the second. Når jeg er færdig her, så kan jeg ikke sige andet end, gerne min bror. Vi er nu i en restaurant, der hedder Donald Trump. Vores sidste dag i Da Nang. Food is served. Fuck Asia, man. Det er fucking awesome. Så Big Brother Burger, han skulle tage billedet, og så rykkede han lidt for hurtigt på the sauce. Og så valgte han bare jisoo og kød der. Kød der. Lidt stærkt.